I den her video skal vi gætte kendte mennesker ud fra deres julegaveønsker. Og til at gætte med har jeg taget jer to med, Lærke og Frederik. I spiller hovedrollerne i Tidsrejsen 2, den helt nye julekalender. Er I klar til at gætte? Ja. Ja. Her kommer det første julegaveønske. Til jul i år, der ønsker jeg mig allermest en masse tøj til vores lille pige Elina, og man kan altså aldrig have nok babytøj. Jeg ved det godt. Okay. Jeg kan også godt afsløre, at vi starter lidt nemt ud. Det er en ret kendt person, tror jeg. Er du enig, Frederik? Altså, nu ved jeg ikke, hvad hun har skrevet. Nej. Er I klar? Ja. Vis jeres bud. Frederik, hvem gætter du på? Gætter på Jasmine Lind. Og Lærke? Det var også mit gæt. Hvorfor tror I, det er hende? Min lillesøster sagde i morges, at de havde fået et barn. Jamen, lad os se, om I har ret. Til jul i år, der ønsker jeg mig allermest en masse tøj til vores lille pige. Fuldstændig rigtigt. 1 point til jer begge to. Okay, jeg tror, vi er klar til at se den næste julegaveønske. Allerhøjst på min julegaveønskeliste er en panini-grill. Og jeg tror, det er fordi, når jeg selv laver sandwiches derhjemme, så bliver de aldrig lige så gode, som de gør på caféer. Frederik, du virker meget selvsikker endnu en gang. Ja. Hvad baserer du det på? Og pas nu på, Lærke. Prøv at se, hun sidder og kigger. Nej, jeg kigger ikke. Jo, du snyder, Lærke. Okay, men jeg skriver ikke efter. Jeg har lige... Okay, måske... Jeg så... Okay, måske lidt snyd. Nej, jeg så ikke noget. Okay, 3, 2, 1. Jeg har sagt Bibiane, Ja. som spiller Sofie. Okay, men så er vi så det samme. Og der har jeg jo også sagt Bibiane. Ja, så det er jo faktisk en, I kender i virkeligheden. Ja. Og tror I godt, Bibiane, hun kunne finde på at ønske sig en panini-grill i julegave? Det kunne da godt være. Ja. Altså, det vil jeg da ikke afvise. Jamen, lad os se, om I har ret. Allerhøjst på min julegaveønskeliste er en panini-grill. Hey! Så nu er stillingen 2-2. Er I klar til et julegaveønske mere? Ja. Til jul ønsker vi os et par solbriller med et indbygget skjult kamera i. Fordi lige hvor cool det er at gå rundt med sådan et par solbriller og så bare filme. Jeg ved, hvem det er, men jeg kan ikke navnet. Det er jo ikke så godt i den her quiz, Lærke. Nej. Jeg skal bruge et navn. Jeg kan høre det på den måde, de snakker. Hvordan? Ja, det lød jo faktisk en til en. Jeg skriver bare noget. Vis jeres bud. Paduk og mamme. Paluk og mamme. Lad os se, hvad det rigtige svar er. Til jul ønsker vi os et par solbriller med et indbygget skjult kamera i. Ej, hvor er I gode. Stillingen er 3-3. Du har sikkert ikke snydt, Lærke. Det er nok fint. Jeg sværger, jeg snød ikke. Her kommer det næste julegaveønske. Til jul, der ønsker jeg mig simpelthen et par nye løbesko, fordi til jer, der kender mig, så ved I, jeg løber bimlende hurtigt. Prøv, man kan jo se det på håret. Det er jo så flot. Det er så fedt. Frederik, hvem tror du det er? Jonas fra Ultranyt. Ja? Jonas fra Ultranyt. Lad os se, om I har ret. Til jul, der ønsker jeg mig simpelthen et par nye løbesko. Det er selvfølgelig Jonas, der løber bimlende hurtigt med bimlende højt hår. Der går nogle rygter om, at Jonas måske er med i Tidsrejsen. Er det nogle rygter, I kan bede eller afkræfte? Du må jo vente og se. I kan godt lige sige det til mig. Nej. Bare lige vist. Nej. Okay så. Stillingen er nu... Er det 3 eller 4? Er det 4? Det er jo dit job, Selma. Ja, men nu havde jeg jo ligesom styr på at sige andre ting. Stillingen er 4-4, tror jeg. Okay, er I klar til et julegaveønske mere? Det, jeg ønsker mig til jul, det er altså, at mine viewers og mit chat, de får en rigtig god juleaften med en masse gode gaver. Du sagde jo, inden vedkommende begyndte at sige noget. Jeg håber, du hygger dig i Marokko. Ej, stop. Hey, du ved endda, videoen er derfra. Ja. Skriver du bare Marokko nu? Frederik? Rasmus Søndergaard. Men jeg tænker jo, det er Max Mønster. Også et godt gæt. Så lad os se, hvem det er. Det, jeg ønsker mig til jul, det er altså, at mine viewers og mit chat, de får en rigtig god juleaften. Nå. Rasmus Søndergaard. Marokko. Frederik, du fører jo stort. 1 point. Det synes jeg er stort. Her kommer det næste julegaveønske. Jeg ønsker mig, det er noget kunst til væggen. Så er der skruet lidt op for sværhedsgraden. Tror I, det er en voksen eller et barn? Barn. Vi har jo ændret hendes stemme. Hun snakker jo ikke sådan der i virkeligheden. Ej, hvor er det svært. Hvem gætter du på? Lise Bostrup. Hun spiller jo din mor i Tidsrejsen. Ja, Vi har jo optaget meget med Lise. hun er en virkelig god skuespiller. Selma fra Julefeber. Hun er også godt være. Jamen altså, lad os se, om det er et barn eller en voksen. Det jeg ønsker mig, det er noget kunst til væggen. My God. Stort tillykke, Frederik. Du har vundet quizzen. Tak. Også tillykke til dig, Lærke, for at være med. Du var sikker på, at hun var et barn. Jeg kan faktisk virkelig godt lide Lise. Til alle jer derude, så husk, at I kan se Tidsrejsen 2, som de her to jo spiller med i. I finder serien på DRTV. Hvad vil du, Romeo? Find min far. Du skal sørge for, at han forsvinder.